I hjertet af Torvehallen på Grøntorvet i Valby finder du Multiflora. I mere end 40 år har Multiflora været en af de førende blomstergrossister på Grøntorvet i København. Vores speciale er afskårne blomster. Og vi kan tilbyde dig et bredt og inspirerende udvalg af førsteklasses varer fra hele verden. Den helt særlige torvestemning tiltrækker hver dag florister fra Sjælland, Øerne og sågar Sydsverige. Et væld af dufte, farver og kreative opstillinger byder velkommen. Og der er noget for enhver smag. Multiflora er med, både når det gælder bundtevarer, og når en af livets store fester skal fejres. Har du ikke mulighed for at komme forbi torvet, kan vi tilbyde dig at få den unikke torvestemning bragt lige til døren. Hver dag fylder vi vores salgsvogne med et bredt udvalg af blomster og kører ud i landet. Her kan du selv gå på opdagelse i vognen og udvælge netop de varer, som du har behov for. Ring til os og hør, hvornår vi kommer forbi dig. Som noget helt nyt har du også hos Multiflora mulighed for at søge, se og bestille dine blomster online. Klik ind på multiflora.dk og afgiv din bestilling hjemmefra i ro og mag. På vejen, på nettet, på torvet. Velkommen hos Multiflora.